Jeg er næsten sikker på, at vi havde pause omkring Andreas Nibes udskiftning. Nu er det Abdullah Ndiaye. Skal der komme en sidste chance for Næstved? Løfter den her. Ndiaye! Fortsat på Næstved fødder Højser tilbage til Daflawi, og så er det Ndiaye! 2-0! Frederik Christensen har høst med, som lægger en farlig bold ind i feltet. Øj, så bliver det i linjen. Ndiaye, han løber den her op, kommer udenom Djukic. Ndiaye! Se nu, Fine træk af Barkis, der kommer godt igennem. Videre til Ndiaye, det er et godt skud! Ndiaye med plads til at slå indlægget med venstre ben, og den går hele vejen ind, og så var han der, da han skudte. FC Helsingør. Abdullah Ndiaye, målscorer altså. Og så får Næstved ret. Det er som nogen, der går til Mathias Høst der. Det er en god aflevering fra venstrebakken. Ndiaye med indlægget, og så er det Rajovic! Og den stiger sig ind i mål! Holdt ham væk, i hvert fald i første omgang. Næstved tilbage råber Ndiaye har plads ude på højre siden. Indlægget kommer der. Ind mod Julius Madsen, der